Hey, det er Torben her, og velkommen til 8. episode af ProSign Manager 2014 Karriere. Vi fik jo lige kørt vores fantastiske Tour de St. Louis færdigt, hvor vi jo vandt, hvilket var fantastisk. Nu har vi jo hellere kommet videre, vi har lige tjekket her. Målet nok, Ruta de St. Louis, resultat nummer 1, Rytter Jakob. The ultimate fuglsang. Jakob, den ultimative fuglsang. Nå, i hvert fald nu skal vi have valgt nogle ting til Grand Prix de la Marcellis, og jeg ved ikke rigtig, om jeg har fået sat ryttere på det. Løb. Lad mig se. Det tror jeg, jeg har. Jeg tjekker lige igen, for jeg synes altså, jeg har gjort det. Lige tjek på dato, for det er jo en af de første løb. Grand Prix Land & Playlist. Joachim Heden. Heden er sat på til at skulle køre med i det her løb. Jamen okay. Joachim Heden. Resultat af Tour Down Under. Sidste etape blev kørt. Og det var... altså... Adam Hansen. Det endelige klassement. Her er også endelige klassement. Jakob Fuglsang vinder. Fra Tour de St. Louis. Ja tak, de der penge tager jeg endelig gerne imod. I hvert fald, vi sporer lidt et par dage frem her, så vi kan komme frem til vores løb. Hold til Paris-Nice. Det skulle vi ikke være med til, kan jeg huske. Har ikke en god dag. Okay, Christoph har lidt problemer. Vi håber ikke, det gør for meget, at han har lidt problemer. Wildcard til Rundvalden. Der har vi blandt Team Torden. 7 hold vil modtage wildcard. Okay, så er der simpelthen stort sandsynlighed for, at vi får et. Christoph. På grund af sit fald i energiniveau har Alexander Christoph besøgt sin egen læge, der har anbefalet ham at hvile og vitaminere. Han skulle være klar igen på 0,5. Det vil ikke indebære nogen risiko at lade ham cykle i øjeblikket, men han er dog ikke ret medtaget. Okay. Energiniveau. Okay, så er der ikke så meget energi. Hold op, så kommer der en masse nyheder, så lige derfor. Fremtid. Okay. GP. Der er Team Torden også med, og der er B2 hold igen modtaget. Nyt landshold! Tillykke! I år ligger ansvaret for Danmark eller Norge landshold i dine hænder. Held og lykke. Vi vælger selvfølgelig Danmark, det kan jeg også huske, vi gjorde sidst. Lars Peter Nordhavn har ikke en god dag. Okay, han har også lidt problemer nu. Og der stod også lige, at han var kommet så. Eller i hvert fald den anden var kommet så, som han havde problemer for. Jeg kan faktisk ikke huske, hvem det var. Men i hvert fald. Det er ikke noget for os. Hold til Triano. Yes! Vi er med i Triano Adriatico, folkens. Team Torden med på wildcard til Triano Adriatico. Nice! På grund af sin vedholdende hovedpine har han også blevet nogen besøgt sin egen læge. Der er intet alvorligt. Han vil blot ikke være i stand til at yde store indsatser i de næste 2-3 dage. Der vil ikke indbære nogen risiko at lade ham cykle i øjeblikket, men han vil dog ikke være ret effektiv. Okay. Så går vi ind i næste måned. Januar måned slut. Økonomisk oversigt over januar. Ja tak, vi fik jo en masse penge fra St. Louis. Det var dejligt. Martin er tilbage efter pause. Han starter i Dubai. Mollema er tilbage. De seneste nyheder om Team Torden. Er Fuglsang den bedst placerede rytter på kontinentalranglisten her. Nummer 1 i Superliga-klassementet er det Jakob Fuglsang, den bedst placerede her. Nummer 6. Team Torden er på førstepladsen i kontinentalranglisten og nummer 5 i
super prestige klassementet. Altså, Kristoff har det dårligt. Vi følger hans tilstand og holder dig opdateret. Og det var ham, der havde det dårligt for lidt tiden. Gilou er tilbage i sadlen. Cancellara er tilbage. Og så næste dag her skal vi køre Grand Prix de la Marcellis. Greipel er tilbage. Kevin, de starter sæsonen. Moreno er tilbage. Store rytter, der vil deltage i GB of Dubai. Gilou, Mark Cavendish, Tony Martin. Helbredstilstand for Alexander Kristoff. På grund af sin vedvarende symptomer, høj feber, hovedpine, har Alexander Kristoff besøgt sin egen læge. Der har diagnosticeret influenza. Han vil modtage behandling i et par dage og vil være cykling igen om cirka en uge. Du vil ikke løbe nogen nærværdige risiko ved at lade ham køre løb, men han er dog så udmattet, at han ikke vil være meget værd. Okay, det er så lidt værre. Nu har Hauke kommet så perfekt, er kommet så fuldstændig. Grand Prix La Marseillaise, hvem var det, der skulle køre der? Kan vi lige tjekke kortet her? Vi fandt jo en god måde at tjekke det på. Dato. Det var Joachim Heden. Joachim Heden. I hvert fald, lad mig lige se her form. Vi tager lige ham der lægen med der. Tager det med. Det er Heden. Han har et mål i det her løb. Influenza til Alexander Kristoff, så han skal nok, vi nok ikke tage med. Men det er jo det der bjergløb, det er, kan man sige. Så en... Jussi Velkani kunne være en god idé at tage ham med. Og Davis. Måske også en god idé. Hold op. Ham vil jeg gerne prøve, ham der. Brug Fredriksen. Mads Christiansen. Mati Brichel. Jeg har kun 5 i form, mig helt ærligt. Hold Stinker tager vi med. Og Eriksen. Og Valgren. Undskyld, jeg blev lige forstyrret. Men i hvert fald, befalinger. Tony Gallup, han. Okay. Og hvad kan vi se her? Vi har nogle ryttere med. Vi kan se her, hvis vi lige ser profilen her. Det er altså lidt bakket, det vi skal op ad. Berorten. Friks. Mads Christiansen. Ben David. Og så var Sundre Holst Inger. Heden. Michael Valgren. Og Jussi Velkanin. Så altså en Sundre Holst Stinker, vi bruger som sprinter. Han har friskhed OK, så godt, så det burde være fint. Fantastisk til Heden. Fantastisk David, fantastisk der. Fantastisk over hele linjen. Tjek noget her, vil jeg sige. Valdholst Stinker, nej, Brichel havde jo dårlig form. Det glemte jeg lige. Ja, vi skal bruge nogle bjerghjul. Det bliver dem der, vi bruger. Igen. Jeg tror faktisk, vi prøver med dem der i dag. På den her job. Jeg skal også da sprintes om det til sidst, så måske var det en god idé. Strategi. Hvor er vores rytter? Åh. Det gør jo ikke så meget, eftersom det er... En... Jeg tror, det er fordi, det er et endags etapeløb.
Men tja. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor det ikke er der, men i hvert fald, det har ikke en stor betydning. Vi skal jo i gang, og det er jo også der styrer det. Jeg har fundet ud af, at det der strategi, det virker kun, hvis du laver simulation. Jeg stiller det bare, fordi jeg synes, det er sjovt at sidde stille lidt. I hvert fald, 3D-løb. Here we go. Så er vi her. Altså en, som man sagde, kommentatoren, really hilly. Altså en virkelig hilly road. Så kom strategi lige pludselig frem. Vent lige. Pause du. Se, nu har vi jo også hørt ryttere med. Men hvem skal vi egentlig have som holdkaptajn i dag? Vi skal i hvert fald... Jussi. Mads Valgren. Det er ikke et løb, vi satser særlig stort på, så jeg er jo sådan set ikke lige... Altså... Vi kan bare sige Jussi som holdkaptajn. Og skal vi have Holst Inger som sprinter? Sprint. Åh, hvorfor kan jeg ikke gøre ham til sprinter? Nå. Det skal jo faktisk nærmest være Holstinger, der skal være førende rytter. Sergej Holstinger, førende rytter. Fordi der er jo kun en til tabeløb, det er jeg jo ret i. Og så, ellers så skal vi også have en fri mand med. Det må være... Det må være Mads. Ja, Mads Christiansen, han kan være fri rytter. Han må gerne gå i udbrud. Yes. Kør. Så går vi ellers i gang med den her skønne etape, hvor vi... Det er jo kun et endagsløb, det her Grand Prix lige mig selv i. Men i hvert fald, vi håber stadig, det bliver nice. Jeg kan lige se et kort over ruten i dag. Hvis vi kører fra til sådan noget. Vi slutter altså hernede i mig selv i. Og starter her i Albuk. Og det er selvfølgelig Christiansen, der står fremme her, når udbruddet kommer. Virkelig nice lige her til at starte med allerede. At udbruddet kommer lige med det samme. Han kunne så ikke lige køre efter, fordi de holdt op med angreb. Og nu bliver det helt trukket derud med det samme. Kan vi se her? Fordi de omvar... Og det der, det vil der lige køre afsted, kan man se. Er der angreb igen nu? Det er der. Attack igen. Her hvor Fredericks kommer til fronten. Allerede her hvor vi får mig op af den første stigning. Valgren. Darvald. Morten Eriksen. Og de får altså lov til at køre det der udbrud. Der kommer Inger. Den mand, der vi kører for i dag. Og vi kan se, det er totalt væltet ud lige nu. Total drama til at starte med, kan man sige. Det hele går der i hvert fald amok til at starte med. Heden op. Heden tager til heden. Jussi kommer der. Jussi Valkanin. Hvor har vi Mads Christiansen? Ham har vi lige der. It's a good moment to show the team colors. Og det hele eksploderer bare lige nu, vil jeg sige. På række nærmest. Der er ikke nogen, der tager føringer her på vores hold lige nu. Så er der lige pludselig... Der er to ryttere afsted lige nu. Her hvor løbet bliver sat på standby. Så skal han frem. Det er nu, han skal angribe. Mads Christiansen. Fordi nu kommer angrebene, jeg tænkte det nok. Is a bit too docile for some riders who are looking to create a breakaway. Mads Christiansen kører.
Og farten bliver så øget nede i feltet. Nu kan vi se, nogen begynder at blinke hernede. Okay, det hele eksploderer der nu. Hold nu op, man. Det er vildt. Det er ikke lige, hvor meget de helst spiller kører afsted, kan jeg se. Men vi angriber igen. Teams can't be happy with the breakaway. Okay, det er vildt, det der sker lige nu. I hvert fald, jeg vender tilbage lidt senere på etappen, for lige at se, hvad der foregår. Altså, 117 km mål. Ikke en lang etappe forresten. I hvert fald, vi ses lidt senere på etappen. Mads Christiansen er hentet igen. Nu er det Darnold, vi forsøger at sende afsted i udbruddet. Jeg vil meget gerne have en mand med i udbruddet i dag. Så nu går vi altså lige ind og ændrer strategi her. Nu skal Mads Christiansen passe på Inger. Nu er det Darvald, der skal forsøge at gå efter udbruddet. Og det er... Nu ringer der selvfølgelig en telefon i baggrunden. Perfekt timet. Nu angriber Darvald altså. Angreb fra Darvald. Og det bliver der reageret på noget i feltet, kan vi se. Han vil jo bare heller ikke lade køre afsted, kan vi se. Okay, det vil ham vil de slet ikke lade køre afsted, kan vi se. Hold da op, mand, der vil have reageret på det der, så det ved noget. Prøv lige at se Conalo, der simpelthen bare drøner afsted. Okay, det hårde tæpper faktisk på folk til at ryge af nede bagved. I hvert fald meget højt tempo, der bliver sat. Der var alt før ind i udbruddet. Okay, nu lader de dem slippe feltet. Nu kører feltet ned i tempo her. Og de lader dem altså køre afsted feltet. Virkelig, virkelig vigtigt, at de får lov til at køre afsted. Heden. Undskyld. Det er... Ja. Det er Jussi Velkanin, der altså skal op og holde øje med Holst Inger. Og passe på ham inden spurten. Det er ham, vi kører for i dag. Heroppe, hvis jeg ser nedkørslen og både endnu et lille bakke her, kan man sige. I hvert fald, så ses vi lidt længere hen på etappen. Her kan jeg se, der faktisk er en rytter. Napolitano ryger faktisk af. Hold nu op, mand. Darvold, han kører stærkt. Så lige farten lidt ned. I hvert fald lidt af et antiklimaks. Heroppe, vi ses lidt senere på etappen. Det hele er nu samlet til et firemandsudbrud, der har 4 minutter og 4,5 minutter næsten ned til feltet. Og tja, feltet har øget farten en smule, men det er godt nok ikke meget. Og vi nærmer os småt hernede, kan vi se. Den største stigning på etappen. I hvert fald 66 km til mål. Vi ses lidt senere. Sådan cirka her runder vi toppen af dagens største stigning. Og jeg tænker mig nu, i her i en prosentmekaniske karriere nu faktisk at forklare sådan lidt mere, hvad det er. Hvis der er nogen, der ikke så godt kender cykling og ser med i den her Let's Play, så vil jeg måske sådan forklare lidt mere indgående, hvad der sker og sådan noget. Og nu ser jeg mange, der sidder og tænker. Okay, Thor. Hvad er du sidder og laver lige nu? Jeg sidder og spiller... En enkelt etappe. Ja, og det er ligesom Tour de France er 21 etaper, så det er kun et enkelt dags etapeløb.
Det vil sige, at det er kun én etape, man kører. Man kalder det faktisk klassikere. Fordi det er etaper, der ligner hinanden fra år til år. Det er nøjagtigt det samme nærmest. Og så plejer de som regel faktisk også at være meget lange, men når de er lidt længere nede i rækkerne, som det her for eksempel, Grand Prix Danmark Sælles, det er ikke ligefrem det største klassikerløb, så det er ikke så populært endda. Så det er kun faktisk meget kort, at klassikerløber være. Men for eksempel verdens længste etape er faktisk en klassiker, den hedder Milano San Remo. Det er på 293 km. Det er altså lidt vildt. Og meget, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl om det. I hvert fald, så kan vi se her, vi er 40 km på mål. Og udbruddet har 2 minutter og 40 sekunder. Og som I kan se, har jeg sat farten her oppe på min egen mand, både nede i feltet og oppe i udbruddet, bliver der altså øget fart ret voldsomt lige nu. Jeg vil måske på den sidste stigning, det vil altså sige, jeg kan lige gøre det stort der. Sådan cirka her omkring midt på nu, på den sidste stigning af inden mål, vil jeg forsøge at angribe. Og måske prøve at vinde etappen med Darvall. Det vil i hvert fald være virkelig stort og et kæmpe coup igen, hvis jeg gjorde det. I hvert fald her kan vi se 2 minutter til feltet. Og nu ser det her, de har med at tage noget køre ned efter noget vand. Og det gør jeg også hernede med ham her. Bratland. Eriksen kører sig også lige ned efter noget vand, og så ses vi lidt senere på etappen. Det splitter! 13 mand rører af fra feltet nu! Det splitter! Feltet splitter sig ad! Det kan jeg også lige forklare det udtryk. Altså, som I kan se, så er den godt nok tynd her. Og det er mest fordi, det går opad, men det her det er sådan en lille løb, at der er mange dårlige ryttere med. Og det betyder, at nogen faktisk godt kan ryge af på det flade, det er der altså nogen, der har gjort her. Den er altså splittet! 13 mand er altså røget af hernede. Og udbruddet har et halvt minut, der bliver altså også kørt meget stærkt lige nu. 24 km. Jeg tror bare, jeg tager kørten herfra, for vi skal ikke køre to etaper i det her løb. Der bliver virkelig sat hårdt tempo ned i feltet. En hel masse rytter, der virkelig godt nok. Som I kan se her, Brodern Eriksen er færdig. Men det er simpelthen bare fordi, han skal op med vand nu. Det er sådan set hans sidste opgave i dag. Jeg vidste, jeg ikke havde til alle godt tog i forvejen, så jeg tror simpelthen bare, at jeg satte sig på med at køre ind med Sunder Holstinger foran. En her med 20 km til mål, kan jeg lige sige, så satte jeg sig på med Holstinger og hægte mig på en anden god sprinters tog, som har rigtig godt tog, og så se, om det kan række til noget. Det plejer det faktisk at gøre. Det kommer an på, hvad man laver. Selvfølgelig har jeg lavet sit eget tog bedst, men hvis man ikke har et særligt godt tog, bliver man altså nødt til at hoppe på en andens. Nogle gange kan den taktik faktisk også godt virke. Angreb i frontgruppen. Hvem kører? Og vi kører selvfølgelig med omgående. Nu begynder vi altså opstigning i den her lille stigning her. Og det er nu angrebet kommer. Det er nu angrebet kommer. For Darvold kører altså væk her. 15 km til mål. Nu skal jeg passe på, at jeg sidder med et glas vand her. Men i hvert fald her. 15. Med 15 km til mål kører Darvold altså væk fra alt og alle her. Prøver at gøre det helt store. Jeg tror dog ikke, det lykkes, vil jeg så hilse at sige. Feltet kommer rigtig stærkt hernede. Okay, det er ikke feltet, det er faktisk en gruppe. Det her er Gablin. Der bliver Darvold hentet, så sætter han bare farten ned nu. Angreb! Her fra Mertens kører. Her til sidst. Begali. Det hele eksploderer nu. Her. Inger. Og i samme sekund, der udbrudder der hentet, kommer der altså nye angreb.
jeg vil sige, jeg har ikke lige prøvet at køre det her løb før, så jeg vidste ikke rigtigt, det der ville ske. Jeg troede, det ville lande i en masse spur, men det ser det ikke ud til at gøre. Christiansen forrest her. Ham sætter vi altså op og træk nu. Jussi Valkanin har gjort sit job i dag. Så er det Holst Inger, der skal gøre det helt store her. Lige nu 25 sekunder til en mand her, Vestres. Det ligner, at det bliver Mertens, der laver det store kub i dag. Jeg havde ikke lige styrret noget på den her etape, jeg gerne lige sige. Jeg har ikke prøvet at køre det før. I hvert fald, det bliver Mertens, der vinder det her. Jeg havde ikke noget styrret noget i dag, vil jeg sige. Og heller ikke en etape, jeg satte sig lidt stort på. Jeg får mig helt ærlig. Jeg tror ikke, den her etape sig lidt seriøst, hvis jeg skal være ærlig. Vinder Mertens! Nu kommer feltet altså stormende! Det gør Inger også! Det bliver Mertens, der vinder! Det bliver Mertens, der vinder! Men det bliver... Altså, feltet når at hente dem, kan vi se! Mertens vinder! Favoli bliver toer! Og så tror jeg faktisk, Inger bliver treer! Nej, det gør han ikke! Dumoulin bliver treer! Og Inger bliver nummer 4 på etappen! Jeg sad lige og ikke sad og studerede særlig seriøst. Det endte jeg faktisk med at gøre, når jeg bliver nummer 4. Jeg har lige noget vand stående foran mig. Jeg optager det her om mandagen, så det er faktisk ret varmt udenfor. Så jeg skal lige huske at drikke noget vand. Men i hvert fald alligevel faktisk en god etape, jeg har kørt her. Hvor vi kan se grupperne komme ind. I hvert fald håber vi ses til præmieoverrækkelse. Præmieoverrækkelse. Mertens for Belgian Pro Cycling Time. Vinder den altså. Inger bliver nummer 4, og Mads Christiansen bliver så nummer 8. Virkelig nice. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så tror jeg faktisk, at Team Torden måske vinder det samlede holdklassement på den her etape. Nej, det gør AG2R foran Team Torden på anden pladsen. Jeg synes stadig, vi kan give os selv en hånd for det her. Det var ikke en etape, jeg satte sig særlig stort på. Eller et endagsløb er det jo. Klassiker, jeg satte sig særlig stort på. Og det var sådan set bare et løb, der skulle overstås. Så tja, at få en 4. plads i det, det er rigtig nice. Så i hvert fald, så kan vi se her, sejr til Mertens i Marseille. Ja. Celle, Grand Prix La Marseille. Og det er altså Marseille, det slutter i. Det vil jeg tro i hvert fald, når det hedder det. I hvert fald, så synes jeg, at vi lige skal spole nogle dage frem til vores næste løb, som er Tour of Dubai. Jeg kan først lige se, at Van der Broek er tilbage. Vettel Castilla, siger han i. Baumann kommer med rundt af Qatar. Chavanel er klar igen. Marcellis, Marseille her, kan I se. Resultatet er hurtigt igen. Præmiepenge i Marseilles, kun 550 for en 4. plads. Det er selvfølgelig fint nok, men stadig, det er ikke særlig meget. Næste. Det er ikke noget, der er videre også. Aru er tilbage. Spilak er tilbage. Hashidal er tilbage. Wildcards til Milano Sanremo. 7 for et wildcard, der er vi også næsten sikre på at være med i Team Torden. Skiftbring har lidt dårligt. Her inden Grand Prix, inden GP Dubai, og Rodriguez er tilbage, Sagan er tilbage, Sandis er tilbage, store rytter, der vil deltage i Runde of Qatar, Fabian Cancellara og Baumann og Sagan. Her Team Torden er blandt wildcarden til Paris-Roubaix, selvfølgelig. Ja, Team Torden er med til Runde af Walden, Runde det der runde vladen, og det er altså også et indlægsløb, hvis der er nogen, der skulle have lyst til at vide det. Wildcards til Vuelta Castilla
Der tror jeg... Nej, det var vi ikke med det. Der er vi ikke bedt om wildcard til. Godt nyt. Christoph Schipping har nu ingen problemer. Han mener selv, at han er tilbage på sit normale niveau. Okay. Han, der var ikke noget galt alligevel. Godt. I hvert fald, så skal vi i gang med Dubai nu. Vi kan lige se, hvordan det, hvad det egentlig er for et løb. Dubai. Hvad er det for et løb, mon? Lad os lige tjekke på det en gang. Vi lige går ind på vores planlægning. Dubai her. Der er der altså med en holdtidskørsel. Ja, det er en holdtidskørsel. Faktisk, ja, det er en holdtidskørsel. Jeg tror faktisk ikke, det er en enkeltstart. Jeg tror, det er en holdtidskørsel. Det kan man ikke rigtig se, synes jeg. Men ja. Og så er selvfølgelig en flad etape her. Så en lidt mere bjerget etape. Og så en flad etape. Så det er et sprinterløb, kan man sige. Hvem har vi egentlig med til det? Det kan vi lige tjekke. Det har vi. Mål. Dato. Der har vi fire der. Men i hvert fald, så skal I have tusind tak, fordi I så meget. Håber I nød den her video. Vi ses.